Så er det mandag morgen, og håndværkerne er gået i gang op på taget. Og nu ser jeg lige, hvad pigerne laver. Hvad laver I, piger? Spiller I? Ja. Og mine blander sig sammen. Må jeg se? Mine er dobbelt. Det kan man ikke, men mine er dobbelt. Nå, er det på TikTok, eller hvad? Nej. Jeg har ikke TikTok. Nå, nej, det er rigtigt. Jeg mente Roblox, Sofia. Det er ikke Roblox. Det er ikke Roblox. Hvad er det så? Det er sådan noget, hvor man skal spille. Ja. Øj, hvad det banker. Kan du høre det, Sofia? Sofia, vil du lige sige, hvem der er, der banker? Det kan jeg ikke huske. Det er håndværkerne. Håndværkerne oppe på taget, ikke? Vi prøver bare at holde ud. Hvor sjovt I ser ud. Ja, du ser sjovt ud. Nå. Den er glad, eller hvad, med stjerner? Ja, men Sofia, du har så et eller andet i håret. Ja, det. Det var bare søgt papir. Men Sofia, må jeg lige se dig? Har du lagt make-up til morgen? Nej. Jo, du har. Og hvad med dig, Malle? Så du bare hygger dig? Nå, du er ikke så pæn. Må se, prøver du at tegne hende der? Det er mig. Er det dig på TikTok? Ja, det er mig selv, jeg har. Ser du TikTok eller TikTok? Jeg ser TikTok. TikTok, ja. Mor kender jo ikke så meget til det der TikTok. Åh, det er flot. Men det er næsten ligesom Instagram. Mm. Jeg glæder mig til at se, når du er færdig. Ja. Hvor meget slik havde I tilbage fra i går? Åh, det var stadig noget slik tilbage fra i går. Hey? Hey. Det er mig. Hvad er det, Malle? Jeg tegner. Det er hyggeligt at sidde og tegne ved sit skrivebord, ikke? Det kunne jeg altså også rigtig godt lide. Det du var lille? Ja, jeg tegnede rigtig, rigtig meget. Det gjorde jeg. På min gamle skole sad jeg hver dag og tegnede. Gjorde du? Ja. Men nogle gange gik jeg ind i puderummet. Mhm. Ja. Så kan du huske den gang med Harry Potter? Det var klædt ud med Stine. Forrige gang vi var i London. Det var sjovt, ikke? Der var vi i Harry Potter-studierne. Kan du huske det, Malle? Mm. Vil du gerne fortælle, hvad vi skal lave i dag, hvis du kigger ind i kameraet? Kan du huske, hvad vi skal lave i dag? Vi skal i City 2. Vi skal i City 2, ikke? Nu skal vi lige have noget morgenmad først. Ikke? Okay. Så er der morgenmad, og det larmer lidt. Det er jo dem oppe på taget, som I ved, så vi prøver bare for det bedste ud af det. Men nu skal vi lige have lidt vandmelon. Så hygger vi med vandmelon, ikke Pia? Og så tror jeg, vi tager lidt på tur i dag, så vi undgår larmen lidt. Hej Milla. Hej skatten. Du er god til ikke at gø, selvom det larmer, ikke også? Ja. Og vi skal i City 2. Det skal vi. Skal I så lege på legepladsen i City 2? Mm. Ja. Det ser altså godt ud. Skal jeg have med alt det vandmelon? Det var godt. Så nu skal I bare spise løs. Mm. Ja. Så håber jeg, Malle kan lide den der lille Nutella der. Nå, der var ikke mere den rigtige Nutella? Nej, desværre. Okay. Ej, I skulle da have vand af jeres nye drikkedunke. Det glemte vi. Ja. Så må I få med på tur måske. Åh, ja, det var godt. Nu har I fået sådan nogle fine drikkedunke med jer selv, ikke? Så skal I da også drikke af dem. Men hvornår skal vi så i skole? Jeg tror, jeg har ikke lige undersøgt, hvornår du starter i skole, Malle. Jeg tror, det er den 10. eller den 12. Jeg gætter bare. Så jeg tror, du har 14 dage, 3 uger tilbage af din ferie. Ja. Eller I har. Der er masser. Der er masser af tid. Og tror ikke lige, Holly er spændt på at starte skole også? Tænk på, hun starter skole i 0. klasse. Ja, det er spændende, hva'? Ja. Men hun skal ikke gå i 0. B. Jeg vil sige, hun skal gå i 0. Fordi så kan hun risikere at sidde på min klasse. Skal Holly have dit klasseværelse? Nå. Hun skal have 0. B's klasse. Så hun skal ikke have din lærer? Nej, hun går i 0. B. Ja, du går jo A. Okay, så du skal op i 1. A, og Malle skal op i 3. A. Ej, skal vi ikke tage nogle servietter her? Er det ikke svært at spise det? Det skal også have nye lærer, ikke? Så det bliver lidt spændende det hele. Jeg får pasta. Ej, Thomas, jeg så lige numserevnen, da du bor der. Nå, okay, det var nok, simpelthen. Nå, sådan er det. Ja, I skal have nye lærer begge to. Ej, jeg vil ikke med Malle. Jeg vil faktisk ikke Malle, skal vi ikke have nye lærer? Nej, Sofia skal i hvert fald. Ja. Og hvad kunne I tænke, at vi skulle opleve City 2 i dag? Skal vi bare gå rundt og kigge lidt og se, hvad der er for nogle legepladser? Så kan mig og far tage en kaffe latte et sted. Jeg kan huske, at der var 2 legepladser. Der er 2 kæmpe. Og så ligger der vist McDonald's også. Der er 3. Nå, ja, 3. Mm. Og vil du være nogle gange om vinteren i City 2, så er der skøjtebane. Mm. Så kan man faktisk løbe på skøjter. Var det den 3.? Eller? Ja. Nej, men du ved, det er midt i City 2. Der er McDonald's, og så er der en stor skøjtebane ved juletid. Nu er det jo ikke jul, så man kan ikke løbe på skøjter, men nogle gange er der udstilling med alt muligt. Far, er der også biograf? Ja. Så kan, og der er McDonald's. Ja. Så kan vi jo gå, vi kunne lege på legepladsen, og vi kan gå på McDonald's. Vi kan se biograf. Ja. Det var det, vi skrev på listen. Men McDonald's er bare ikke så sundt. Jeg synes, nu spiser vi så usundt i går med alle de kager. Og hvis ikke I har set videoen, så må I lige ind på Sofias, SanneVilleFamily, Sofias helt egen kanal. Der lavede Sofia faktisk en video i går, hvor vi småsede lidt for meget med kage. Og jeg fik kun Sofia, så hun ikke kunne spise. Har du kun fået en kage? Nej, kun halvdelen af Sofia. Der er også en baliner, I kan... Altså, jeg tør ikke tænke på, hvor mange kager meget far spiste i går. Vi skal vist ikke have noget kage i dag, vel far? Jeg havde ikke fået nogen de andre. Ej, der er en berliner tilbage. Ja, der er en berliner. Jamen, jeg skal heller ikke have noget kage i dag. Den der, som du spiste, altså min. Jeg har kun fået en halv. Malle, må vi lige se tegningen bagefter? Hvor fint den blev. Malle har tegnet den figur, hun er på Roblox. Og jeg har sat det på TikTok. Ej... Må vi også se den her på vores YouTube-kanal? Ikke man hele tiden skal ind og finde dig på TikTok. Det er altså Malles yndlings. Kan I gætte, hvad jeg ikke har, eller hvad jeg har på min tablet? På din tablet? Du har Roblox. TikTok. Jeg har ikke TikTok. Hun har ikke TikTok. Siger du TikTok? Jeg står også TikTok. Malle siger TikTok. Jeg ved det ikke. Jeg siger begge dele. Det gør jeg også. Jeg ved ikke, om der er nogen, der i virkeligheden ved, hvad det hedder. Nej, man må vel sige, som man vil. Der er mange, der kan også være kloge på det. Ej, den er flot, Malle. Er det den figur, du er? Lad os se. Wow, er det en regnbue? Har den horn i panden? Ja. Åh, hold da op. Det var det, det nåede jeg. Det er mit billede på TikTok. Må jeg spørge om noget? Kommer den op af et drinksglas? Nej. Nå, eller den vase, den står i? Nej. Det er ikke noget. Jeg ved ikke, om den regnbue, den kommer op af. Jo, det er en regnbue. Det er da en regnbue, Thomas. Jamen, det er fordi, at det er noget, som at den flyver, som den er at flyve. Åh, det er sådan en... Propel? En tornado? Nej. Det er sådan en, at hun hopper op, altså sådan, at hun prøver at flyve. Okay, jeg er med på den. Altså sådan en aktiv, ligesom mor sagde. Sådan lidt propel med en regnbue, og det er sådan Mattes på TikTok. Det ser lidt anderledes ud på spillet. Jeg viser det. Jeg kan vise det. Okay. Må jeg se, Malle, hvad mener du? Det er faktisk foden, der ligesom står, men så er det, der er ligesom... Er det gnister? Der er et eller andet. Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Er det... Nå, hvad står hun på? Du er for modløs. Jeg skal lige holde den selv. Hun står ligesom på... Foden, der lyser op, ikke? Hun står på et eller andet, der lyser op. Ja. Hun står på en eller anden. Står på sin store tør. Og så har hun en krone på. Ej, hvor flot. Har du selv lavet det der? Eller noget, man selv vælger derinde? Hvordan gør man sådan noget? Men det var den der, at jeg brugte, som du havde hjælp. Okay. Og så jeg havde først brugt... Sæt dig lige ordentligt op og spis, Sofia, ikke? Jeg havde brugt et spil med sine dukker. Og så havde jeg engang bare sådan, og så på det der app, du hentede, så kunne man bare klippe sådan det der hår ud, så den var skaldet i det der dukkespil, og så puttede jeg bare tøj på. Så virkelig god til det. Og så fandt jeg de der to, også i det der dukkespil, og så fik jeg den der regn, så i det der spil, nej, det der, du havde hjælp med, så kunne man få regnbue, og så kunne man få... og så havde jeg jo klippet det der ud, og så satte jeg det på. Okay. Du er rigtig dygtig, Malle. Det er farver nye i verden, hva'? Ja, altså i gamle dage, der tegnede vi bare på et stykke papir, man kunne. Sofia, du er så sød. Har du taget lidt af din kindrød af, skat? Fordi du får lidt meget røde kinder. Og husk, når du starter skole, så skal du ikke lægge makeup om morgenen, vel? Godt. Det er noget andet, når vi er færdige, men når vi starter hverdag, så har vi ikke makeup på skole, vel? Det, ja... Det er bedst, når man sådan bliver lidt ældre, ikke? Det ved Sofia også. Men det er sødt, du ikke. Du kan godt lide at eksperimentere med farver og klæde dig ud og sådan noget. Det kan jeg også godt forstå. Nå, det er bare, vi skal slutte den her video af. Jeg skal lige fortælle dig noget sjovt. Ja? I går, og troede Mila, at Carla var ved at angribe hende, men det gjorde hun ikke. Så gik Carla over til Mila, og så var hun kun... snus i Milas tissekron. Ej, hvad for noget? Ej, det var den er ulækkert. Og det blev hun ved med. Ej! Hvorfor skal de gøre sådan noget? Milan stod helt støv. Jeg tror, de går nok efter lugten, Malle. Nu er den larm igen. Okay, nu tror jeg, vi slutter videoen. Nu larmer de vist på taget, hva'? Og der er ved at blive udryddet godt i vandmelonen. Jeg håber også, I hygger jer har en rigtig god morgen. Og det kan være, at vi laver en video, når vi når til City 2. Altså, vandmelonen er meget sund, og det smager godt. Ja, men de der mader dernede, ved jeg ikke, hvor sunde de er. Men pyt nu med det. Nu tror jeg, at vi slutter af for den her video. Og det kan være jo, at vi laver en video, når vi når til City 2. Ha' en rigtig dejlig søndag. Og tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Er det søndag? Nå nej, mandag! Ej, Thomas! Ja, nu mandag. Undskyld, vi har ferie stadigvæk, så vi kluder lidt i dagene. Ha' en rigtig god mandag. Ja. Det er simpelthen med fredag, så tager du en. Men ved du hvad, det er fordi vi alle sammen er hjemme, så er det altså rigtig svært at finde ud af dagene. Men kan I sige tak fordi I så med? Ja, tak for det.